det er fandme godt skudt. Sådan! Åh, det er godt skudt. Jo! Sådan. Kontra. Det er en god bold. Det er en rigtig god bold. Nej! De hopper ikke på den der fremad tunnel der. Kom så. Første gang. 2 minutter tilbage.
88. minut. Hold fart. 4-1 sejr. Serie 2 fremad. Skål.